Og det er jo godt, den kom med. Husk det, der fik om det. Du sød egentlig om på den. Nej. Ja, han er helt sådan pjerne med dyr. Det er lidt farligt. Forskellige byer samledes her for, jeg ved ikke, 3 uger siden, og begyndte at tanke på det her, der havde de ikke forestillet sig, at der var så mange, der ville dukke op i dag, og der er flere på vej ned op fra bjerget. Så bunden nu, og så er det op ad bakke til Himmelbjerget. Det er op for at se visionerne, det er op for at få udsynet og viderne, og det er op for at kæmpe for den lige ret til sundhed og til lige løn. Bakke, men vi holder ud, for vi har en vision. Og hvad er det, vi vil have? Og hvornår vil vi have det? Ja, det er over bakke. Hun bare komme der og børse, eller? Så er hun gået helt ned. Hold bare lidt om. Det er det. Udsigt til lige løn. Hey, kommer vi med? Så har vi faktisk sponsorer. Om flere penge, min skat, og du kan ikke sige nej. Min ven, lad mig vide, om du kunne lide. Hvis jeg nøjes med 12%, er det min pligt, og vi så undgik en konflikt. Også for hele Sundhedskvartalet. Det er bare så dejligt at se så mange her i dag på Himmelbjerget. Det er da helt vildt. Og det er til trods for 4 ugers konflikt. Sikkert et engagement. Det var da fantastisk. Og som Poul sagde tidligere, det er stadig op ad bakke for os. Ja. Altså udover at jeg er sundhedsplejerske, så er jeg også i Dansk Sygeplejeråds kredsbestyrelse Midtjylland. Bare til orientering. Ja. Faktisk synes jeg, der er mange dagsordner i den her konflikt. Der er selvfølgelig det med lønnen. Ja, det er ufravigelige lønkrav på 15%. Vi må holde fast i det. Det kan vi vist godt blive enige om. Og
som vi har snakket om gang på gang, det med vores kompetencer, vi skal jo have noget løn for det. Og samfundet stiller også store krav til vores professioner. Ja. Men ved I hvad, min værste skræk er faktisk, hvad med fremtiden? Er der overhovedet nok unge mennesker, der har lyst til at gå ind i vores professioner? Det er der, vi er nødt til at gøre noget nu. Og det her arrangement i dag på Himmelbjerget, det er da bare helt kanon. De ting hun gør, de ting hun siger, elsker hende nok. Kom tilbage til mig, elsker kun dig. Kom tilbage til mig, elsker kun dig. Dyr, bryder rundt og spiller dyr i den evighed. Når det har beholdt sne, så bliv det nu, for jeg er din. Og jeg er hoslet, og spillet tosset, og jeg har søgt dig her, og skaffet mig, og sundet med din kærlighed, du vil bestille. Oh yeah! Det er 15%. I Bent Hansen, kan du komme på plads? Okay, er I klar? Super, super. Man er aftalt at mødes præcis kl. 6 ved stranden.